De 4 muskeltest prøver vi lige at lave her for ekstensorerne i hånden, altså en del af den bagerste muskelkæde eller isoleret håndekstensorerne. Jeg prøver at palpere igennem musklen. Hvad siger du til det? Det gør ondt. Man kan se, at patienten trækker sig. Laver måske ligefrem det her grimassetegn, hvis jeg prøver at teste over på den anden side. Ikke noget? Godt. Du prøver lige at flytte din hånd her, og så prøver du at flytte din håndryggen op mod dit eget ansigt. Hvad siger du til det? Det trækker. Det trækker lidt i armen. Okay. Du prøver lige at flytte din hånd lidt. Strække den anden, og du trykker her. Det strækker også. Det strækker også. Godt. Prøv at gøre det med begge hænder. Stræk og føre ned. Så prøv at føre dine hænder op mod mig. Og her kan jeg mærke, at patienten er meget svag i sin ekstension i hånden. Altså har jeg igen 4 positive tegn. Ømhed ved palpation, smerte ved bevægelse, smerte ved udspænding og nedsat kraft. Jeg skal så finde det myofascielle triggerpunkt, og det er kolon 10. Der ligger faktisk flere hernede her. Så derfor prøver jeg at søge ned igennem, hvorfor et punkt, der er aktivt. Hvis jeg trykker her. Det gør meget ondt. Det gør meget ondt. Gør det kun ondt, der var trykker? Nej, det trækker ned. Det går ondt ned i armen. Okay. Og her vil jeg så sætte den ud.